Hey, hvordan går det? Naus igen her, og velkommen tilbage til Goalwars. I dag skal vi forhåbentlig få noget mere guld, og jeg har arbejdet rimelig meget, som I kan se her. Hernede har jeg fjernet det sidste jord, jeg kunne nå med Frankenstein her, da den stod her. I den her position her, kunne jeg lige nå den sidste firkant her. Og så er der altså fortsætter guldåren så den her vej, firkant her, kigger på. Kortet her. Så er det så her. Jeg er nået til faktisk her, at den her firkant her er der stadigvæk her. Noget af den er i hvert fald. Ja, jeg tror den er, jo, den er bare lidt bugget, tror jeg. Men ja, det her er jeg nået til, og så er jeg så gravet. Det er ikke noget, jeg har kørt igennem vaskeanlægget, for det var ikke så meget guld i alt det her jord her, men jeg er forberedt til når vi får den næste Frankenstein, at vi kan, at der er plads til, at vi kan køre den hernede i hullet, så vi kan have begge Frankensteiner hernede i kottet, og så direkte op til vaskeanlægget, når vi når dertil, at vi har råd til næste Frankenstein. Men ellers er jeg gået i gang med herover i den nye kot, som jeg sagde, jeg nok ville gøre. Så starter herover stille og roligt op. Og den her jord, den er sådan okay. Har jeg fjernet den første her. Og det er sådan, det er sådan middeljord. Men der er guld hele vejen igennem. Lige de første her, de er ikke så gode, men så kommer de så her. Den er faktisk rigtig god, kan man se. Den der hele vejen igennem. Der er også 3518 gram guld i. Så jeg har arbejdet en del uden optagelse, og i hvert fald gør klar til, når vi får den næste Frankenstein, så kan vi køre herned og så tage resten af den her guldår her, der er den her vej her. Den fortsætter jo et godt stykke her, kan man se her. Jeg er nødt til, og det burde to Frankenstein burde godt kunne nå herned. Ja, det burde det godt kunne, tænker jeg. Altså jeg tænker, når vi når så langt, så forbinder jeg dem med den her zone, der er hernede faktisk. Som er her. Så vi forbinder de to, så vi får sådan et stort cut. En rigtig stor cut, så vi kan, ja. Men lige nu der er herovre. Og jeg stille og roligt går i gang med at udvinde guldet fra den her cut her. Og har stillet Frankenstein op af det hele og begynder. Jeg tænker bare, at vi starter systemet op og får gravet noget mere guld i det nye cut, som jeg er startet op på. Lige start der, hvor jeg har sluttet. Og så også lige lagt ledninger lidt mere flotte faktisk. Lige fjernet slangerne fra den her. Den bruger vi jo ikke alligevel, når vi har vores vandtårn her. Og så lige lagt ledninger lidt mere struktureret. Så det så lidt bedre ud, lidt mere organiseret. Jeg kan faktisk godt lide den måde, det ligger på. Så lidt mere struktureret ud, i stedet for ledningerne. Slangerne, de er ud over det hele. Men lad os gå til det. Lige starte den her Frankenstein op her. Sådan. Gør den, og så går vi direkte i gang med at grave. Lige highlight den her. Altså der er ikke engang, der er ikke engang noget guld rigtigt tilbage i den, i zonen faktisk. Den er helt grå faktisk. Men ja, kan lige så godt tage den med. Så er det igen bare at dumpe det her over i Frankenstein her. Jeg tror den her zone, jeg tror den virker som den er lidt dybere end det andet sted, hvor vi gravede. En lille smule i hvert fald. Ser det ud som om. Men det sidste
firkant, jeg lige kunne nå herover i det... Herover i det andet kort der, der var næsten nok til at fylde vaskeanlægget op. Men jeg måtte lige grave herover for at fylde vaskeanlægget herop. Helt op, så jeg har også en, allerede en vaskning klar til senere, som jeg ikke har. En fuld vaskning. Sidste gang, der fik vi jo kun 1200. Men kun og kun, det var jo kun en... hvor jeg havde glemt at sætte modderne i og spande under. Det var ikke en helt fuld vaskning, vi fik. Men det er det så den her gang. Med det, jeg har klar ind i guldrummet, og så også det, vi får nu, det er også en fuld vask. Nu har jeg husket at stille det hele på plads. Igen. Men ja, det virker som om det er lidt dybere her faktisk. Men ja, lige her er der ikke. Lige her er der ikke så meget guld her tilbage, som lige kunne se på guldkornet. Men det er en okay zone her, vi kan i hvert fald nå over med Frankenstein rimelig nemt, så det er en meget fed zone. Og ja, så hvis du ikke fik set sidste afsnit, så fik vi jo sidste afsnit købt Devoggeren, som vi har deroppe. Som en opgradering til vores vaskeanlæg. Der nåede vi faktisk ned til undergrunden, så det kan godt være, det er måske lige så dybt som det andet sted. Men ja, Devoggeren som en opgradering til vores vaskeanlæg, så vi kan få lidt mere udbytte af jorden. I stedet for den gamle shaker, vi havde før. Der har vi nu fået Devoggeren. Og så næste, vi går efter, det er at få en til Frankenstein, så vi ligesom kan stille og roligt få nå alle zonerne her på Vivertown. Uden at vi skal bruge Vogtruck igen. Det vil i hvert fald være det fedeste, synes jeg i hvert fald. Men nu har vi lige fået en lille opgradering til vores, eller en rimelig stor opgradering til vores vaskeanlæg. Og det kører bare fint. Og vejret er godt, det er nemt at være guldgraver lige nu i hvert fald. Så nu, ja, vi pinpointer de her zoner her, der er, hvor guld er, og så udlever vi så bare guldet bedst måde vi kan lige nu med en Frankenstein, men så senere hen med to Frankenstein, så vi kan rydde det helt op forhåbentlig. Nu se, hvor meget vi kan nå med to Frankenstein, når vi kommer dertil i hvert fald, men jeg tænker, at vi kan nå rimelig godt. Så ja, jeg har ikke lavet nogen til banken eller noget endnu, eller nogen vassen. Jeg har som sagt lige den der vassen, der klar over i guldrummet, men også har ikke rigtig, har vi ikke fået mere guld siden sidst. Vi har stadig de 1200 gram, som vi fik ved sidste vaskning. I sidste afsnit, så ja. Men jeg tror, vi er rimelig hurtigt for røde Frankenstein. Når vi også rammer de gode zoner her på Vivertown, så tror jeg, det går stærkt. Så vi alligevel lige mangler, vi lige 600.000 deromkring. Jeg tænker, det går stærkt. Men ja, det er bare sådan her, jeg har gravet, eller graver det bare nogle god position med gravkoren. Ligesom når man også graver, man bruger vogtøjen, så bare en god position. Når man lige er inden for rækkevidde, så kan man bare grave rimelig hurtigt her. Især endnu hurtigere nu med Frankenstein. Kan man grave rigtig hurtigt faktisk. Jamen lige sådan en god position her til bare komme ind i en god rytme og lige dumpe det hurtigt op i Frankenstein her og så bare ned og grave igen. Man kan også godt bruge Vogtrucken til at dumpe det op i Frankenstein, men det Så skal det være, hvis den lige er uden for rækkevidde.
Frankenstein jo. Ja, så kan man måske lige så godt bare bruge frontend loaderen. Det kan også godt være, at vi kommer til det senere, når vi måske får lidt mere det åbne cut, når vi har to Frankenstein. Så vil jeg nok bruge frontend loaderen på et tidspunkt. Og så går det hurtigt, så kan vi rigtig få noget hurtigt guld ind. Men lige nu fungerer det meget godt med bare med gravkogen her. Nej, det begynder at regne. Tænker vi lige kan se, hvor meget vi lige har fyldt op indtil videre, bare lige med den der lille blok der. Men ja, her 33%, det er okay. Men jeg er debuggeren her. Fedt ser det ud, altså. Men stenen bliver smidt ud af her, med vores rampe her. Ja, det går hurtigt. Det gør det, vi kan tænde vores lys herhenne. Det er i hvert fald sådan den her fire bred, det her gulor her. Det her cut her, sådan det bliver. Det bliver sådan rimelig bred. Jeg skal så nok også på tiden lige fjerne det der jord der lige er der foran. Jorden med, der er ikke noget guld i, og lige fjerne det, så vi også gør klar der til, når vi får en til Frankenstein. Se hvordan den her zone egentlig her ser ud, hvordan. Så den der vi er på nu. Ja, den ser meget god ud. Men det er lige her i starten, lige de der, der er ligesom middelmål. Det er jo sådan bedre at komme ned dem her, hvor de er lidt mere mørke, kan man se. Sådan okay. Så er vi næsten færdige her. 84%. Nu er det lige blevet lidt mørkt. Men jeg er 84%, 85%, så er vi næsten færdige. Og så kan jeg se her, at jo længere vi kommer herhen, jo smallere bliver jorden. Nu ser jeg, at det går lidt sådan lidt opad her. Herovre, der er jorden rimelig smal. Følger terrænet her. Ja, det er rimelig smalt her, så der er ikke så meget jord lige her. Vi tykker os i hvert fald hurtigt igennem der. Altså rækkevinden også vil nu være lidt dårlig, faktisk. Var lidt. Det er lidt bredere cut det her end det andet, når den er 4 lang. Eller bred. Den andet cut derovre, det var kun 2. Bred, det var lidt nemmere. Men det går sådan lige, men det begynder at være lidt problematisk. Når den er så lang. Det kan også godt være, at jeg nok ikke, jeg ved ikke om jeg har slået Frankenstein helt ud. Godt være, den godt kan slås lidt mere ud. Den er lige lidt tilbage at give af. Kan jeg lige bakke den lidt tilbage, så kan vi nå lidt mere. Nu har vi i hvert fald fået ryddet den første stribe her, kan vi sige. Jeg vil se, ja, den er meget, meget smalt her, Bruno. Det går lidt op ad bakke. Jeg er bare med at hurtigt få dumpet det her jord igennem her. Men jeg kan næsten ikke engang bakke længere tilbage nu, fordi så kan jeg nærmest altså ikke nå. Jeg tror godt, vi kan slå den Frankenstein lidt mere ud. Jeg vil lige skulle prøve at kigge på det, men jeg vil se nu. Næsten få ryddet det hele her. Den første stribe. Det er rimelig hurtigt heroppe, når den er så smalt i jorden.
vi prøve at se, hvor meget området har noget at give af. Ej, den er ikke slået helt ud. Vi lader det sidste jord løbe igennem. Hvad siger den? 94%. Den er nok op på... Den er nok næsten færdig. Så kan vi bakke den lidt tilbage her. Nå, så vil det bedre kan nå. Men prøv at se, kan vi... Ja, den rører lige ned, fordi den hælder lidt jorden sådan. Det er også der, vi skal rydde jorden, når vi skal have den næste fangesøjne. Lad os prøve at se. Ja, ja, ingen problemer. Der igen, så. Passer den faktisk fint. Og kunne være bedre, det kører stadigvæk. Så kan vi lige grave det sidste og lige fylde vaskeanlægget op. Ja, vi har stadig rimelig god rækkevidde tilbage i Frankenstein, så nu er den næsten for tæt på. Men det er meget godt, så er den sådan lige i midten af det hele. Ja. Og der, hvor vi graver hullerne. Så ja. Jeg tænker, at der næsten også det er nok til... Så fylder den helt op. Ja, lad os se det der. Jeg tror, det burde være nok. Det er på 98%, ja. Det er fint. 99%. Det ser jord op her. Kom igennem her. Lige bare gøren. Vi venter på det sidste jord, så den ikke kan blive fyldt helt op. Men ja, 100%. Er der ikke mere jord på? Det er der måske ikke. Det er nok ikke. Men ja, den ser vi så også 100% over det hele nu. Ja. Jeg ved ikke, om den har advarmer. Men den kom der. Nej. Det var tromlen, der gik i stykker. Men vi er alligevel også færdige. Ja, jeg vil slukke systemet, og så vil jeg lave en rensning af vaskeanlægget. Og så kan vi lave en stor dobbelt vaskning oppe i guldrummet. Ja, nu knækker lige vores kæde her. Det kan jeg altså kigge på senere. Ja, vi ses oppe i guldrummet lige om lidt. Så er vi tilbage her i guldrummet, og jeg troede faktisk, jeg havde ja, det er helt klart. Det er den vaskning, vi lige har lavet. Men jeg har glemt spanden under duplex-tægtene selvfølgelig. Så det bliver heller ikke en helt fuld vaskning. Men det gør, den jeg havde forberedt, det bliver ikke en fuld vaskning. Så vi kan sammenligne lidt i hvert fald. Den der herovre, det er fra det gamle cut. Og den der herovre, det er fra det nye cut. Så vi kan sammenligne det lidt i hvert fald. Med toppen af systemet, og så også med modderne. Så duplex, det er den første her. Bare det gamle cut. Nu må blive bedre til at sætte... huske.
og sætte jeg tænker mig så helt klar. 2.000 er været rimelig god. Så det er en god... der har i hvert fald været... på guldet i hvert fald, må man sige det der. 2.000 gram magnetite. Og vi havde 1.200 gram guld til at starte med. 2.000 der også. ...146, så det er en rimelig god... en rigtig god duplex stick. Det var den højeste vi har fået... nogensinde, tror jeg. Det tager til at blive meget god vaskning det her. Så vi har været... vi ramte kulde meget godt der i... i det gamle cut. Med den her vaskning i hvert fald. Men det var også der, jo længere vi kom tilbage, jo bedre blev guldåren også. Sådan der, du er alt duplexstykkene. Det kan man også se her, hvis vi kigger her. Og her, hvor vi... hvor jeg sluttede der med den vaskning, og så... man kan se her, så bliver det lidt bedre og bedre, så det... den her, den er jo lige ved siden af den der, så de var rimelig gode begge to. Der blev det bedre og bedre med det gamle cut, jo længere vi kom tilbage. Jeg er snart fuld. En fuld spand af magnetite. Sådan, og så bliver det top med systemet her. Det er meget magnetite den giver. Men det er spændende at se. 8.700, det var rimelig god ring. Jeg synes jeg næsten vi skal samle en her. Og så tage den her spand her. Og toppen af systemet i det nye cut vi har lavet. Her 7.000. Det er lidt dårligere faktisk. Se hvad giver den her så. Med guld 623. Det var rimelig, det var godt nok vildt. Det var rimelig meget. Og det, den var så fra 623. Det var så fra den gamle cut. Den er det så fra den nye cut. Men det var meget ens. Det var, det gamle cut. Det var lige sådan 1.000 gram magnetite bedre. Og det var så miners moss fra det gamle cut. Og hvad får vi her? Ja, 556, og tæt, ja, de er næsten det samme faktisk. Og 13.000 fra den der. Åh, den bliver god. Det var næsten det samme fra toppen af systemet med det gamle cut og det nye cut faktisk. Der var ikke meget forskel. Der var ikke meget forskel. Men det er så miners moss. Nu smider jeg så den her i her. Fra den nye cut. Og se, gulet det bare stiger deropad. Det er lækkert at se. Men det er så også en 900, og næsten, vi rammer næsten 1000 gram. Den her sagde faktisk også 10.000. Næsten 1000 gram ramme med den her, så det var rimelig god. Den her sagde faktisk også 10.000, det er så den fra det gamle cut, den her. Ja, det er meget ens faktisk. Meget ens vaskning fra de to steder. Nu tager det sidste og smider op i her. Og der var også meget i den spand faktisk.
Vi kan godt kombinere de her to her. Se hvad den siger. 918, ja, så tæt på det samme. Tæt på det samme. Men ja, med de to vaskninger, så endte vi op med... Ja, hvad endte vi op med? Vi har 4.900... Så en... 3.700... fik vi faktisk... på de to vaskninger der. Ja, det er sådan okay. Jeg havde måske faktisk regnet med lidt mere, måske. Det var også et tal, vi godt kunne nå på Old Arnold, faktisk. Men det er okay. Det er okay. Så ja, vi har i hvert fald en masse guld, i hvert fald næsten 5.000 gram guld er vi oppe på nu igen. Og det går hurtigt med at få råd til Old Arnold, eller ikke Old Arnold. Så skal vi ikke tilbage til. Det er ikke lige den, vi vil købe. Vi går hurtigt med at få råd til den nye Frankenstein, vi skal have. Selvom vi jo næsten kun lige købte den første, men... Men ja. Vi skal have noget nyt. Igen. Mere legetøj. Men jeg tænker faktisk, at vi slutter her. Det var lige... jeg vil lige vise, at vi har startet på et nyt cut. Og begynder at udvinde guldet derfra. Så ja, jeg vil sige tak, fordi du så med, som altid, og hvis du er ny her på kanalen, eller kan lide det, jeg laver, så subscribe, og så giv videoen et godt fedt like, og så vil jeg se jer legender i en ny video næste gang. Hej hej.